Du tænker måske snapsting? Hvad er det? Fra midten af 1400-tallet og 400 år frem var Viborg berømt for sit tilbagevendende snapsting. Folk fra hele landet strømmede til Viborg for at mødes til tinge, for at debattere og blive klogere, for at handle og feste, for at optræde og opleve og for at mødes til en stor fest. Vi skal mødes igen i Viborg og udfordres, bevæges, opleve, debattere, handle og feste i et helt særligt fællesskab. Til Snapsting i Viborg den sidste uge i juni, og du skal da være med. Store koncerter på Domkirkepladsen og masser af musik i hele byen. Hærvejsløbet og Hærvejsmarchen. Snapsting for børn og hele familien i de skønne rammer på Borgvold. Kørende udstillinger. Billboard Festival. Liv og glade dage, debatter og politik på byens gamle torve. Vi ses til Snapsting i Viborg den sidste uge i juni.